Vi står nu i et af de smukkeste grønne områder ved Stavis Ådalen, som kommunen ejer. Vi står nærmere betegnet lige ved siden af Rigsmarksbroen, nede hvor Karolinekilden ligger placeret. Og vi kan blandt andet se, at der er hjerter som tegn på kærlighed. Vi kan se, at der er en tønde med vand, som viser noget om, at kilden faktisk har leveret vand til Odense by. Og på toppen af det hele, nemlig kronprins Christian Frederik og hans viv, kronprinsesse Caroline Amalie, som lagde navn til stedet her. Karolinekilden har en spændende historie. Den har ikke altid heddet Karolinekilden. Helt tilbage fra før år 1700 har vi optegnelser, der nævner den som kilden i Bispens Lund, fordi området her tilhørte bispesædet i Odense i rigtig gamle dage. Den fik navnet på en lidt pudsig måde, fordi fra omkring 1816 flyttede kronprins Christian Frederik ind på Odense Slot med sin kone. Og nogle år senere, nemlig 1831, fyldte Caroline Amalie 35 år. Og så på dagen den 28. juni 1831, sluttede man så fødselsdagsfesten for prinsesse Caroline Amalie herude, ved at afsløre stenen ved kilden og ved at navngive kilden i hendes navn og til hendes ære. Historien siger så, at omkring 1860 blev området igen restaureret herude, og den ejer, der havde det på det tidspunkt, syntes det var godt, at der kom folk. Så der var åbent for valfart herude hele året til omkring århundredeskiftet, hvorefter området efterhånden forfaldt så meget, at man lukkede for adgangen. Da jeg kom herud forbi på et tidspunkt omkring år 2000, og syntes, at det var da mærkeligt, at der stod, at der var en karolinekilde, men der var ikke noget vand i den. Lidt research viste, at der gik mange rygter om, hvorfor der ikke var vand i den, og hvem der eventuelt kunne få vand i den. Og det lykkedes så med hjælp fra Tarp Vandværk, som havde en ledning i kilden, at få den til at springe igen. Da vi startede projektet op med restaurering af Karolinekilden, var det egentlig ud fra et ønske om, at det igen skulle blive et populært udflugtsmål for borgerne i Odense. Og lad os så se, om det er så frisk. Jo, det er udmærket. Der er ingen problemer med. Så der er store muligheder nu for at komme herud om sommeren og sidde herude og nyde naturen og skovens stemning, vinden susen i træerne og fuglene sang og nyde lyden af kilden, der løber stille og roligt ned i kildespringet og videre under stien og gennem skovbunden og væk.